Hey alle sammen, så er vi på Hypixel endnu en gang, og den her gang spiller vi Mega Walls. Ja. Yeah. Bam. Og Saki han løber rundt. Som en forvirret unge. Han aner ikke, hvor vi står hen. Vi står herude og kigger på banen, Saki. Hop sigt. Hop. Nå, og det er en pæn bane. Det er ikke så grimt. Nej. Åh, oh, vi er snart full, og så gør vi klar til. Og vi har alle sammen valgt en class. Ja. Og hvad er det for en class, vi har valgt? Jeg har valgt Enderman. Enderman. Vi prøvede lige sådan et prøvespil, og vi fik alle sammen bare klask til en, der var Enderman. Så vi tænker, den må være OP. Ja. Så det er det, vi har valgt. Og det går lidt ud på, at vi skal... Det er lidt ligesom Egg Wars på en måde, men man skal beskytte sine Wither i stedet for sit æg. Og så skal man gå rundt og prøve at se, om man kan nakke de andre Withers. Og lige så længe man har sin Wither, bliver man med at respawn. Og hvis man ikke har den, så gælder det bare om at holde sig i live. Ellers så dør man. Så er man ikke med mere. Og til at starte med, der har man lige sådan 10 minutter til lige at gå og finde gear og sådan nogle ting. Ja, grave efter hjerne og sådan noget. Ja, så det har faktisk overhovedet ikke noget med Egg Wars at gøre. Ah. Okay, jeg er lige bag dig. Saki, jeg er lige bag dig. Ja. Jeg skaffer noget træ. Wow, vi er alle tre. Enderman, det ser altså vildt ud nu. Oj, ja, vi skal have noget træ. Gå. Jeg har lige fået en kis. Oh, okay. Nogle gange, når man graver, ikke? Prøv at grave med jeres pickaxe, så nogle gange så siger den bvvv, og så smadrer den alle mulige blocks rundt omkring. Det har jeg sgu ikke. Hold da. Prøv lige at gøre det. Den siger bvvv, og så er der bare blocks, der bare bliver smadret. Jeg hiver jeg ikke i benet. Jamen, jeg får en kiste. Det får jeg også nogle gange, men så prøver nogle gange også. Så siger den bare bvvv, og så bum. Hvad er det, man kan med smadret, siger I? Det er der, hvor man kan teleport. Ja. Okay. Når vi er level 100, hvis nok. Ja. Når man slår på de andre spillere, så får man mellem 10 og 20 levels. Og når man så er i level 100, det kan jeg se hernede på XP-baren, så kan man bruge sit special ting, som er at TP så tæt på folk. Og så bliver man sådan transformeret ind til en Enderman og ser sej ud og sådan noget. Voldsomt sej. Ret sej. Men lige nu skal vi bare skaffe noget jern. Og gerne så meget af det som overhovedet muligt. For hvis det er, vi dør, så kan vi altid få givet os selv op igen. Ja. Er der en af jer, der laver en ovn? Eller et par ovne? Ja, det kan jeg godt gøre. Jeg laver 6, dreng. 6 ovne. Det lyder fedt. Det er ikke lov til at stille dem lige ved sådan en anden, bare så klar over det. Det er rigtigt. Men jeg kan stille dem sådan. Det kan jeg ikke, nej. Oh god, jeg skal også rundt om alle de der kister. Jeg finder på en løsning. Hvad så? Jeg skal bare lige finde ud af, hvordan jeg kan placere dem jo. Det er med en mellemrum. Jamen, de må heller ikke være tæt på kisterne, jo. Nej, det skulle jeg ikke. Okay, sådan er jeg har fundet på en løsning. Du skal også se kul. Det er min shoes, det. Ja. Hey, en kiste. Den kan jeg ikke åbne. Det er fordi, der skulle fjerne den der ovenover. Har du taget min kiste, Ivan? Nope. Har I fundet kul? Og vil jeg fandt også noget mere? Ja, masser. Wow. Okay, det gjorde jeg også. Jeg fandt lige kul oven. Drenge, kul, altså. Altså, er det hold, vi skal gå efter først? Det, der er til højre for os, ikke? Hvad hold er vi selv? Vi er blå. Blå. Nå, det giver god mening. Okay, det holder til venstre for os, siger du? Højre, okay. Skal vi prøve venstre at gå i offensiv, og så se, om der var en eller anden? For der er sådan en ting ind i midten, var der i det sidste map, vi prøvede, hvor der var sådan en endertest, og vi fandt aldrig rigtig helt ud af, om man fik noget ud af at gå derind. Ja, lad os gøre det. Det kan være, der er noget good stuff. Ej, men kan du lige droppe den der kiste igen? Hvilken kiste? Hvorfor giver du mig kister? Drop den. Ikke til Saki. Giv mig den. Nå. Så må du samle den op, Christian. Hvad er det, jeg har fået? Er det en kiste, jeg har fået? Hvordan kommer vi op, det her? Hvad skal du bruge til damage? Vi kan ikke sætte en blok her nu. Nej, jeg vil bare have... Jeg vil sætte en kiste der, men det kan jeg ikke se. Så fjern kisten der. Hvis man fjerner den her kist, så kan vi sætte en blok der. Jeg kan mene, den skal gå. Og fjerner den der. Arh, vi kan ikke komme op! Sådan der. Rolig nu, Ivan. Nej, vi kan stadig ikke gøre det. Vi kan ikke komme op! Hvorfor kan vi ikke det? Jeg tror, den er... Den er bare gemt sig. Ja. Damn. Vi har valgt at grave ned lige ved en indgang. Ja. Det er rigtig klogt. Skal vi ikke også ud og beskytte de der indgange, så det er svært at komme ind, så de ikke bare kan... Christian, kan du lære mig en spade? Eller hvad? Åh, jeg har ikke med jer nu.
Nej, lige meget, jeg har... Hey, jeg starter med Enderman Boots. Jeg aner ikke, hvad de gør. Det er Chain. Det har jeg også. Okay, jeg smider testplate til alle sammen. Oh, mange tak. Ej, vi er gode. Det vil han godt nok ikke være med til at få. Jeg skal nok få den senere. Og jeg laver en kiste, hvor det er i. Så skal se, om jeg kan sætte de sidste par ovne her. Så, se, nu gør jeg sådan, at folk falder ned her, når de prøver at bruge den her indgang. Du prøver at snyde dem simpelthen. Bare trap dem. Ja, så er der dem, der hopper over den. Kan på en eller anden magisk måde. Men hvordan kommer vi selv op herfra så? Vi går den anden vej. Så falder de jo bare ned i hullet og løber igennem. Og... Ja, men det gør besvær for dem at så komme op alligevel. Hey, gratis kylling. Lad være med at tage mine ting. Jeg er ret sikker på, at det var min kiste der nu, Ivan. Nej, det var ikke din kiste. Jo, efter jeg tog den fra dig. Vi har 5 mean boys. Ja, det er masser af tid. Hvad er der en bue? Er der nogen, der har nogle pile? Jeg har 7 pile. Skal jeg være buemeister? Det må du godt være. Ja, det kan du bare være. Jeg ved bare ikke, om man får brugt den. Men jeg kan skyde folk ned for ting. Nej, jeg har sådan en bue. Okay. Det her hernede, det er vores kiste, hvor vi gemmer ting i. Det er rigtig smart, fordi alle de andre fjender, de falder herned, og så kan de se alle tingene, der er i den. Og de kan vel ikke åbne den, kan de det? Det jeg håber vi stærkt. Det tror jeg ikke, de kan. Eller også, det kan godt være, den fjerner... Jo, jeg tror, at det der protection, det er fjernet, når... Saki. Når vi starter rigtigt. Fordelen ved at have det her, ikke? Det er, så falder de ned, og så mister de liv. Og så er de nemmere at dræbe. Aha! Jeg har jo ikke selv til at dræbe den. Nej. Vi falder selv ned. Kan der ligge også hjelme i kisten nu? Jeg har ellers selv lavet en. Nå, ja. Det er okay. Det er fint, du værdsætter. Og jeg går og laver ting til dig. Det er rigtigt, det er fint. Hvad skal man bruge endermandsværet til at slå med, eller skal man bare have endermandsværet med til at teleporte, og så er det normalt svært til at slå med? Det tror jeg. Det var 2 forskellige spørgsmål, så det kan man overhovedet ikke svare det, tror jeg. Til. Det sidste. 2 forskellige svær, ikke? Jo. Ja. Okay, goody. Jeg graver lige op. Har du et diamond sværd, eller hvad? Hvad var det der? Det var det nok ikke. Jeg synes bare, så var det andet. Skal vi tage dem, der er til venstre for os? Ja, er det ikke det, vi gør? Jo. Og se, og så er der vand nede, så det er svært for dem at komme op herfra. Men skal vi ud og være offensiv, eller skal vi stå og være defensiv? Ej, vi skal være offensiv, hvis vi ændrer mand, er vi ikke det? Jo. Det synes jeg er en meget offensiv klasse. Så vi skal, men vi skulle op på midten, i midten. Nå, er det rigtigt? Det var det, vi fandt ud af, vi ville. Yes. 3 okay, minutter til murens fald. Åh, vi venter spændt. 3 minutter til den kolde krig er over. Skal jeg lave noget mere? Jeg har også et stykke TNT, hvad kan vi bruge? Jeg fik aldrig sprængt det TNT, jeg har placeret. Jeg prøvede at sætte pressure plates over, det kunne man ikke få lov til. Se, commission. Det er sådan meget, meget... fed fælde, du har fået sat op her. Ja. Jeg tror nok, den skal lykkes. Og de falder lige ned til vores ting. De kan jo ikke tage det. Jo, jeg tror, de unlocker de der kister. Lige snart vi starter. Jeg tror de kan tage alt, hvad der vi ejer. Så må vi jo dække dem til, eller sådan noget. De kigger jo ikke i dem. Nej da. Vi lige gør det, hvis I det pludselig. I vil sgu da være fuldstændig ligeglade, vil I. Jeg vil så meget kigge i den kiste. Så graver jeg lige forbi alle kisterne her, og så graver op. Hvad så, skal vi bare tonse lige til at starte med, eller hvad gør vi? Ja, skal vi ikke det? Tons venstre. Men tror du ikke, der er mange, der tonser lige til at starte med? Så burde vi måske lige vente bare 2 sekunder, så de lige kommer hen, og så dræber vi dem, der kommer hen til os, og så tonser vi. Jeg er bare bange for, at vi får tæsk af dem, der kommer over til os. Tror du det? Ja, altså, før der var vi skulle være 5 for at nakke 1. Ja. Nå, jamen, de skal også være 5 for at nakke os. Næsten. Mm, nej. Nej, det var ikke så rigtigt sådan, det gik faktisk overhovedet. Okay, men så vi tanser bare selv, så. David. Eller vi tanser bare ind. Nu skal vi så hoppe derned nu? Vi kan godt hoppe hernede. Det valgte jeg lige at gøre. Yep. Yep. Lad os gøre det. Den er fjong, okay. Ivan. Ivan Musen, vi står og venter på dig ude på den anden side af porten. Ja, din fælde. Er din... vi har snydt din fælde. Jamen, min fælde er så god, jeg ikke engang selv kan komme op med det. Jeg tjekker altså lige, at de har dækket andre også indgang. Hvem er det, der har udlagt min fælde? Okay, vi har kun 2 indgange.
Der er ingen, der er ødelagt. Hul i min fælde. Nåååh. Det var ikke pænt gjort. Nej. Må han altså lige sige undskyld. Ja, det var også det, jeg sagde. Okay, det er altså noget af et hold, vi har fået lavet her. Ja, vi er klar til jeg har ikke noget armor eller noget som helst. Han er også Enderman, ham der er, ikke? Ja, er det nede i kisten, eller hvad? Ja, noget af det måske. Ja, jeg har lagt alt sammen ned i kisten til dig. Og jeg har også lagt et svært til dig, alt muligt. Ej, men det er lidt sent at finde ud af det. Hvilken kiste er det så bare lige? Den over for ovnen. Ja. Det er vist noget med, man kan opgradere ting, tror jeg. Folk siger, de er max i ting. Ja. Det er uheldigt, at vi ikke lige... at vi ikke lige har styr på, hvad det er, vi kan opgradere. Der er nogen, der er en, der lå rundt her med diasværm. Det kan godt være, det er bare hans klasse, der måske har det. Dreng, 2 sekunder. Ja, det er nok bare klasse. Okay, vi er ude. Okay. Ja. Vi er ind i midten. Alle tonser ind i midten. Alle tonser ind i midten. Skal vi lige backstab dem så, Damis? Jeg gik efter rød. Okay, vi har tonser bare lige af det hen efter rød. Ja. Er du inde på rød? Jeg er inde. Damis står. Sikker? Ja. Når du herover? Okay, jeg kan se dig. Hvad side er det så? Højre venstre. Det var den, vi aftalte. Okay, jeg tror ikke, jeg kan nakke ham her, men jeg kan slå lidt på. Så kan jeg komme op i... Okay, jeg kan bruge min Enderman ability nu. Okay, det var ikke den der vej, jeg skulle. Nå, den er derovre. Gik I så til højre eller venstre, da I kom ind til rød? Lige ud ind til der slot-ting. Jeg har ingen idé om, hvordan jeg bruger min Enderman ability. Er det højre eller venstre? Hvad er højre? Okay, jeg står bare og nakker på deres skytter nu. Yep. Åh, vi holder vores fest. Damien slås derinde. Kan man sætte noget TNT herinde? Nej, det kan man ikke. Ah! Jeg dør lige om lidt, men yep, ja. Same. Ah, jeg blev tæsket. Ja, jeg døde meget nemt. Hold da op, rød er langt nede nu. Det er fedt. Ja, det var ret godt det der. Men nu skal vi bare passe på, fordi der er en Bobby hen mod vores. Folk okay. Er også inde på vores. Han hedder Bobby. What? Ja. Er du ved vores weather? Overhovedet ikke. Jeg har altså ingen idé om, hvordan der er rundt TP-ting. Right click. Jamen det synes jeg gør. Når sådan der. Tag med den gule. Ja. Han hopper over den anden side. Han drikker et eller andet. Han nakker mig ret meget efter, når du ved det der. Det var da en heat ned. Oh. Bobby for sat. Bobby nakkede mig. Bobby. Det var ikke pænt gjort. Han er så... Ej, han er... Hvorfor er han så hurtig? Ja, okay. Jeg kan ikke finde noget af TP over til folk. Jamen, man skal bare højreklik, men man skal åbenbart stå... Man skal bare spamme højreklik, når man ser en. Det var det, jeg gjorde. Der skete ikke så meget. Jeg bliver til en zombie hele tiden. Og så lever han op. Nej, okay, den her gang gjorde han ikke. Så hvor var det, vi okay, jeg har en masse gear. Herovre. Jeg har en masse gear. Hej, Sagi. Hej, Demis. Tag den der... Jeg skal lige op ad et vandhul, så det kommer til at tage lang tid. Okay. Er det i orden, så Ja, du gør bare Demis. Med dit vandhul. Du hygger dig, hva'? Nå, men jeg prøver bare at give en information, altså Demisien han kommenterer det. Ja, nu, jeg venter lige på dig, Demis. Jo, teleport skill is ready. Ja, jamen, det er min også, men jeg er bare rigtig dårlig til at bruge den. Man højreklikker bare med sværet i hånden. Eller jeg prøver lige at gøre det, det skete ikke. Man behøver ikke sit svært. Hvordan kommer vi op igen? Nej, det står også ind i sort. Ja. Jeg smider lige en masse gear. Jeg er lige hen i vores højre side, Demis. Der var lige en, der lige skulle have tæsk. Han er død. Der er en mere. Han skal også have tæsk. Hvor er han? Oh, han brugte et eller andet special ned. Ah. Får jeg ham? Det er en 50-50, om jeg får ham. Tak, okay. Hvor er du henne? Hen i højre side. Nå. Det var Eivind, jeg stod og kiggede på. Ah. Der er folk lige efter mig. De har mere liv, end jeg har. Jeg vil okay, jeg kan ikke finde ud af at højre. Hvor er din forsmids nu? Oh, det der med, at vi engang lå nummer 1 i dag. Det er ikke aktuelt længere. Det gør vi ikke, ja. Der kommer bare en lille potion sammen der. Ja, lige efter de har drukket dem, så skal man altså ikke lige gå hen og box til dem, fordi der er de gode. Jeg mister mit liv hurtigt. Ja, han har for evigt 12 i liv, ham der. For evigt 12 i liv. Det havde han. Åh, men det er ikke sjovt. Jeg hader, når det sker. Okay, det, vi fik styr på dem. Vi ligger stadig okay til, men vi skal bare... Så hvem skal vi angribe? Skal vi prøve at angribe grøn, eller... Nå, man skal right-click med... Det er lige meget, hvad for det svært, man bruger. Står der. Ja.
Skal vi angribe, eller skal vi holde os defensiv, eller hvad? For jeg har ikke så meget liv lige nu. Skal vi ikke prøve at angribe? Jeg tror bare, rød igen, eller ud til venstre, og så prøver jeg at angribe rød igen. Mødes op på væggen ude til venstre. Okay, men jeg har ikke noget liv lige nu, næsten. Eller vi kan også mødes nede, og så slipper vi for op ned med sit liv. Nå, man kan karakter igennem det her. Ja, skal vi bare løbe? Nå, men jeg har ikke liv nok til det, der er så gule derovre, så også kommer vi have vores kroppe. Er du løbet? Du er bare løbet. Ses, Damage. Det er hyggeligt at kende dig. Der er en Enderman efter dig, kan jeg se. Hvor lige at nakke ham? Hånda. Der er to mere her. Den ene er en Enderman. Han løber. Han prøver at sætte blocks. Han løber i panik. Jeg tror måske, han døde. Men der er også TP'et han så. Skal vi gøre han på rød? Han er stadig. Jeg er på vej ind. Ja, okay. Der er en rød. Der... De skyder igennem mit hul derovre. Ej, men pas på. De kommer derovre. Jeg har et nyt hul. Dæk mig. Når I har et hul i rød. Og der kommer en ud igennem. Han er bag jer. Det er en Enderman. Oh. Jeg spammer bare. Han skal bare ned, altså. Godt sagde. Han har tre liv. Fire liv. Han dør nu. Ja, der. Færre. Mange, jeg har lavet et nyt hul herinde. Ja, fint. Ja. Men det andet hul virker også fint, kan man sige. Lad os bare løbe derind. Vi er ikke kan komme op. Ja, okay. Okay, der står en rød deroppe. Nå, det er fordi, det er rød base. Jeg glemte lige, at vi ikke går rød. Vi skal prøve at løbe ind bag ham. Ja, håber, han ikke ser os. Vi kan også bare TP hen til ham, og så løber vi bare forbi ham. Ja, har stadig ikke... Så lige så snart ham, der løber efter os, så TP'er jeg hen til den anden der. Så snød jeg ham. Jeg er inde. TP'er bare ind i ham i stedet for. Der står en hero bag hende. Jeg står og nakker på deres Twitter. Ja, jeg får nok ikke særlig meget ud af det. Men... Nej, jeg nakker den også. Ej, vi nåede at slå den lidt. Ja. Men vi er blå. Shit. jeg har fuld gear til gengæld, da jeg overlevede. Jeg har ikke særlig meget... Ja, jamen det gjorde jeg også. Der kommer en gul efter os. Der er en gul inde. Ja. Jeg tror, der er to gule inde. Den ene er meget lidt liv. Han døde der. Og den anden er lige bag mig. Okay, jeg løber lige hen mod der, hvor vi respawner. Men gul lige herinde. Han er ikke lige herinde mere. Der står en gul her i vores venstre side. Der er jern nede i ovnene, hvis der er for brug for at lave lidt. Ja. Ja, det kan godt være, det bliver aktuelt på et tidspunkt. Øj, er det også der blå? Jep, det er ret meget også. Damn, vi skulle have så blød tilbage og beskyt, fordi... Ja, det er timing, desværre. Ja. Grøn. Vi bliver så nødt til at angribe grøn, fordi er det der så... Har I armor og sådan noget? Har I en chestplate ekstra? Nej, men... Men tag fra kisten, fra ovnene, hvis du ikke har... Jeg har en ekstra, hvis der. Okay. Hvor er du henne? Jeg vil trappe mig op. Det er også her. Ligger lige under dig. Jo. Oh. Tak. Skal vi prøve så, om vi kan komme hen og angribe grøn? Det virker som om, de er lidt langt foran os, ikke? Ja, tør vi det? Ja, det bliver vi nødt til. Bliver vi ikke næsten nødt til det? Jo. Eller så, vi kan også prøve at gøre det færdigt med rød, måske. Men det er bare så, har de grøn bare endnu mere fokus på os, jo. Ja. Hvor de grønne, de er helt over modsat os. Okay, det bliver så... Gule er ved at dø lige om lidt, så det er nu på grøn. Nu på grøn. Grøn. Ja. Ja. Hvor er I henne? Jeg er hen mod grøn. Jeg er lige bag dig, jeg er hen. Okay. Jeg håbede, du sagde, at du var lige bag mig. Det er uheldigt. Vi er krydser midten nu. Ja, jeg er allerede henne under deres døde ting. Men jeg tror bare, det er svært at komme ind uden blocks. Der er en Enderman her. Dog, jeg tror måske, jeg har fundet vejen. Vi vil bare løbe ind. Det er faktisk ikke svært at komme ind. Men det grøn... Okay, grøn... Deres Witter, den er helt rip. Da vi snakkede om, de var godt kørende lige hold før. Hold ja. Den er død. Rød. I mean. Ja. Jeg graver et hul. Nå, det var en blå... han var selvfølgelig på vores hånd. Christian, der er et hul her. Det tager vi. Jamen, vi skal over til rød, Armin. Jeg er lige bag dig. Nå. Okay, jeg har nakket en grøn. Så jeg kan lige slå ham der 2-3 gange, og så kan jeg lige teleport. Jamen, det er en ret god ting, det der. Det er en ret fed ability, vi har. Jeg har også lige brugt den på gangen, når man chaser folk. Okay, der er en grøn med ret godt gear. Jeg ved ikke, om... Vores weather er lige ved at dø, dreng. Ja, men jeg tror, jeg fik bare, deres. Er det ikke bare at lade jeg fik dø? Deres. Ja, det gjorde du. Og der er ikke... Og jeg når respawn. Awesome. Ej, det virker ikke. Jeg kan ikke højreklik. Man skal være inden for 10 meter, så man skal være ret tæt på dem.
Ja. Men jeg var ved at falde ned, og så... Åh, jeg har også kun 80 ting, så jeg kan selvfølgelig ikke... Åh, okay, jeg er lige ved at gå i 2-1 fight. Det har jeg ikke lige lyst til. Se de bakspejlene. Hvor er I henne? Jeg er inde på grønt space. Inde på grønt space stadig? Ja, ja. Jeg står og hygger mig lidt. Der er 2 mand herinde, eller sådan et eller andet. Men jeg der kommer... er stadig 10 live for grønt. Oh, man. Jeg er inde i midten. Jeg ved ikke rigtig... Prøv at løbe hen mod grønt, så kan det være, at vi kan få et par kills. Så længe vores weather er live, så er der ikke deathmatch. Nå, må ikke bare de tons på, og tons på, så vinder om lidt. Vi kan jo bare defend. Hvor er I henne? Jeg er inde på grønt. På vej ind til grønt. Okay. Jeg står på at smaske på en eller anden. Tager hovedet en gang. Jeg bliver selv smasket. Ved du, hvor henne inde ved grøn? Lige foran indgang. Jeg er lige foran indgang. Ja, jeg løber væk. Kan du se 2 mennesker? Nå, altså jeg er inde ved deres sådan, vidderindgang. Nå, inde i deres. Ja, okay. Bare skynd dig ind. Okay. Hvad tænker jeg? Jeg ser sange. Ja, der var nogen lige efter mig. Jeg har ikke særlig meget liv, så... Ved du, de var også... Ejmen, han er der. Ja. Der er en af deres, der er low. Jeg tror ikke, det er ham med buen der. Men hvis vi bare kan få nakket de tre, der er 3 mennesker der. Han har 10 liv eller sådan noget. Nej, 60. Hvad er I med? Så. Jeg er ikke på vej helt, jeg har ikke særlig meget liv. Skal vi lige vente, måske? Det ved jeg ikke, de står også og regener jo. Men, de har bare buer. Det er ret farligt det her. Kan vi ikke komme, eller der må være en anden indgang. Der er en grøn henne i højre side. Kan vi ikke se dem, så kan vi bare tilbage der. Jeg er et stykke bag ved dig. Sorry. Jeg har tilbåret ind. Åh, oh, det er farligt. Du er ret meget alene. Jeg troede altså, I var klar med på den. Nej, ja, jeg prøvede at lede efter den anden vej. Jeg forstår ikke, hvorfor vi ikke udnytter den, når vores weather er i live. Og så bare gå ind, og så 1-3. Han var kun 1 inde. Nej, der er 3 derinde. Der var kun 1 derinde. Der var 3 derinde. Det kan jeg ikke, det der sange. Jeg smider nogle blocks ned. Oh, awesome. Hvor tog I hen? Vi er stadig også godt. Vi løber bare ud den ene side. Vi har fundet en anden vej ind, nemlig. Så vi kan backstab den. Ja, det står bare helt vejen ind, damage. Det er som om, de er længere nede, eller sådan noget nu. Ja, der er nogen over os. Der er 3 over os. Over os? Ja, 4 over os. Nå, lad os prøve. Kan vi prøve godt? Google er grøn. Jamen, der skal ned og nakke ham nede så først. Der er en nedenunder. Google er dem, der har færrest i livet. Eller, flest. Ja, men skal vi ikke bare... Ja, for vi ved ikke, hvor mange vi er i livet, når vi stadig har vores winner. Er der vejen hernede, eller hvad? Jeg er ret sikker på, at jeg synes, jeg så en... Okay, det er sådan en lang gang. Det kan også godt være, at... Tak, det skal vi ikke bare gå tilbage igen? Og nok dem ovenover? Ja. Okay. Hvor er I taget her? Vi er stadig ved grøn. Hvor? I grøn? Inden helt inden ved deres base. I grøn. Okay. Og... Der er døde vores spiller. Nu skal vi lige passe på. Fik vi ikke udnyttet det? Jamen, den holdt også længere tid, end jeg lige har forventet. Okay, grøn er snorlig for mig. Jeg blev tippet ned under jorden eller sådan noget. Hvordan kommer jeg op herfra? Ah, jeg er død. I skal ind i midten, drenge. I kan ikke blive derude. Hvorfor skal man ind i midten? Vi begynder med stalker, der er deathmatch. Nå. Det var et mandigt hop. Okay, ham der vil altså meget gerne have min krop. Det skal han da bare få. Nej, sagde. Det fik han. Nej. Grøn, det var altså en wanker-taktik, men den virkede altså. Ja, du er også dumt at gå efter dem. Sagde manden, der sagde, vi skal bare TP ind. Det skulle vi, da vi havde vores weather i live. Nej. Er du stadig i live? Ja, det er. Hvor er du henne? Jeg er død. Vi er døde. Døde du også? Yep. Synes lige, du sagde, at... Ja, jeg sagde, du er live. Nå. Der er en lige bag dig. Og så kommer hele grønt. Stakket frisk. Gul ender med at vinde det her, selvom de var en af de første, der røg. Nej, det er ikke sikkert. Den er meget close. Hvor blev Ivy musen af? Han er der. Der er stadig 6 af dine teammates, så det kan godt, du skal prøve at finde nogle af dem. Der er 2 derovre. What? Grøn og... Okay. Der var en grøn, der gik forbi en gul. Bare for at blive ved med at gå efter dig, Ivan. I stedet for. Det var meget mærkeligt.
Oh, oh, Eivind! For the blue! Blue, hold! Oj, han har ikke meget liv, han indløb, men der er sådan en enderman lige i mosen på dig. Hvorfor er en enderman på mig? Den spiller jo. Den spiller. Nå. Ej, ham der NC, det var også ham, der dræbte... Hvad? Der dræbte en af jer? Nej, jeg døde til grøn. Jeg døde også til... Okay. Grøn. Mm. Sådan kan det gå, når man ikke er de bedste til hele verden til det her spil. Nej. Og ikke passer på. Gul vinder. Sagde vi skulle gå efter gul, da vi havde vores vinder liv. Jeg tror, vi sagde mange ting, da vi havde vores vinder liv. Ja. Men ting, vi siger, når vores vinder er døde, og vi også er døde, det er tak, fordi I sad så med på den her video. Smid mig gerne like, hvis I vil se mere. Giv os endelig gode råd. Ja, det har vi brug for. I stedet for at fortælle os, vi er elendige, men giv os gode råd til, hvordan vi kan vinde næste gang. Det vil vi gerne. Lige præcis. Og så ses vi bare. Ha' det rigtig godt. Farvel alle sammen. Farvel.